Nu kommer Pretty Woman the Musical til Danmark. Broadway-succesen baseret på en af vor tids mest populære og romantiske filmklassikere. Oplev alle de ikoniske øjeblikke i denne forrygende, morsomme og festlige musical. Med ny musik af rock-ikonet Bryan Adams samt kæmpehittet Pretty Woman fra Roy Orbison. I Tivolis koncertsal fra september 2022. Oplev Pretty Woman og bliv forelsket igen.